Skal vi lige prøve at sætte de her 3 skridt på, eller hvad? Ja. Ja, der er Jørgen hernede, Jørgen hernede. Ej. Hun er på dit hold. Ja. Go! Altså, hvad så hvis jeg springer ud og griber, og så hopper videre ind og fanger? Okay, Mark. Kom nu, Krat, du skal... Jeg skal da ikke tage noget. Vi er to. Hey, Mikkel. Du skal bare have en på hver side af den. Kom her, så lukker det den anden her. Herovre. Vi skal samle. Den her, Krat. Jeg er nødt til at springe ind og gribe den, og så ramme den med kroppen. Nej, vi skal komme nu. Kom så, alle sammen. Nej, nu er du. Hvad sker der, hvis... Eller har I tænkt det? Hvad med 2 bolde? Prøv det, eller bliver det for meget? Vi prøver med 2 bolde. Så har vi den anden bold. Bag dig så meget. Har vi en bold? Hey! 8 mennesker, en anden bold til. Ind med den. Så kommer der 2 bolde til spil, du. Ja. Vi har en bold mere! Ja, det stresser mig også. Okay. Kom her! Ja, der! Sådan! Her! Kom ned, Brik. Her. Come on, man! Det er bolden der jo. Hey, gør det! Nej. Tæller det ikke? Nej. Er der en der skal fanges? Ah, det er fedt, det.